I 2008 døde Karen Blixens sekretær, Klara Selborg. I hendes hus i Dragør fandt museets personale en gammel, slidt læderkuffert stuvet af vejen i sko. I kufferten var lidt tøj og sko, nogle bøger, en kuvert fuld af fotos af en ung mand ved et klaver, samt billedbladet fra 1957 med en artikel med overskriften "Der bor en neger i Dragør". Klaras niece Maiken var med, og hun kunne løfte lidt af sløret for de undrende museumsfolk. Kuffertens ejer måtte være Karen Blixens ven, den unge amerikanske pianist Eugene, som havde boet i Klaras hus i en periode i 1950'erne. Velkommen til en rejse tilbage til Dragør, Danmark og verden i 1950'erne i selskab med pianisten Eugene Haines. Jeg var en af de her vidunderbørn. Jeg begyndte bare at spille. Ingen underviste mig. Min mor stod og lavede morgenmad i køkkenet. Hun sagde, hvem spiller på klaveret? Min søster sagde, det gør lillebror. Min mor sagde, ej, fortæl mig nu rigtigt, hvem det er, der spiller. Eugene Haines blev født i staten Illinois i 1927. Han spillede efter gehør. Og hans far valgte at lade ham blive ved med at spille efter gehør og sendte ham ikke til undervisning, men ventede ligesom på, at han selv kom og sagde, at nu var han klar til at gå til undervisning. Det gjorde han så som 13-årig, sagde, at nu ville han gerne lære noget mere. Jeg arbejdede i et varehus. Jeg støvede møbler af og den slags. I pausen fandt jeg et klaver og gav mig til at øve mig. Afdelingslederen hørte mig og fortalte straks ejerne af varehuset om det. 2 dage senere var jeg hjemme hos Vladimir Goldschmann, der dengang var dirigent for St. Louis Symphony Orchestra. Han boede i Pierre Chouteau Apartments. En sort kunne ikke bare gå ind sådan et sted dengang. Så jeg husker, han hentede mig ud foran bygningen. Han tog mig gennem garagen, og den var jeg op i lejligheden, mens han undskyldte mange gange. Jeg var to, der gik en time, så ringede han og sagde til dem, den fyr her skal til Juilliard straks. Han kommer ind på Juilliard School of Music i New York, og der graduerer han fra med udmærkelse, så han klarer sig rigtig godt. På det tidspunkt så kommer han allerede i sådan et high society samfund i New York, hvor han får det råd, at han skal tage til Paris, fordi livet som sort klassisk pianist er for svært i New York. Han tager til Paris for at læse hos den store musikpædagog Nadia Boulanger. Hun er indbegrebet af klassisk dannelse inden for musik og kunst. Jeg modtog et brev med en invitation fra Mademoiselle Boulanger til at besøge hende. Hendes første ord var, du er velkommen. Jeg spillede Brahms, Chopin og Ravel. Hun talte for det meste filosofi, kunst, og hun syntes at have en forkærlighed for bibelske citater. Efter at have sagt, at jeg var talentfuld, citerede hun det gamle testamente, at den, der får meget foræret, kræves meget. Det har jeg en fornemmelse af, hun har tænkt sig at holde mig op på. Boulanger dissekerede mig. Jeg afslørede med vilje mine svageste sider over for hende, fordi jeg ville lære alt, hvad jeg kunne. Hun syntes, jeg var modig. For en tid var jeg ligesom et schweizisk ur med dele, der var blevet skruet på alle vegne. Så begyndte jeg at samle mig sammen igen. Sådan noget virker kun med en underviser som Boulanger. I Paris der møder han blandt andet en gruppe danske studerende, som han falder i snak med og som har det rigtig hyggeligt med. Og en af dem introducerer ham for Karen Blixens Den Afrikanske Farm, og den fascinerer ham meget. Og det gør, at han i endnu højere grad søger mod Danmark. Hvor mærkeligt, at de første venner, jeg får i Paris, er danskere og ikke franskmænd. Danskerne er så åbne. De har alle sammen opfordret mig til at tage til Danmark. De har en god humoristisk sans og en selvironisk humor. Jeg løb ind i en flok af dem, mens de talte sammen på deres eget sprog den anden dag. Jeg har aldrig hørt noget lignende. Det lyder som om, de taler fra halsen. Han møder kulturjournalisten Bent Mohn i Paris. Han sørger for at sætte et møde op med Karen Blixen, og Eugene Haines bliver simpelthen inviteret med ud til Rungsted Lund, hvor han bliver præsenteret for den store dame. Hun modtog os ved fordøren. Det første, jeg bemærkede ved hende, var hendes øjne, mørke og gådefulde,
fuldstændig indrammet af kål. Hendes dybe stemme synes at kærtegne mit navn, da hun udtalte det. Eugene, det betyder velborgen, sagde hun. Velkommen til Rungsted Lund. Hun trykkede ivrigt min hånd. Da vi sagde farvel, gjorde jeg en spidsfindig bemærkning om, at jeg var et stykke Afrika, der var sendt ud til hende. Hun kunne godt lide ordspillet Out of Africa. Hun opfordrede os til at komme tilbage snart og ofte. Hun gav min hånd et fast håndtryk og sagde, ha' det godt, Eugene. Karen Blixen og Eugene Haines, de opbygger meget hurtigt et meget nært forhold til hinanden. Og han bliver også meget tæt med Karen Blixens meget trofaste sekretær, Klara Selborn. Og når han er i Danmark, så bor han i Klaras lille hus i Dragørs gamle bydel. Han får mulighed for at spille nogle koncerter, blandt andet i København. Og han holder også en lille privat koncert herude i Dragør på Strandhotellet, hvor der er specielt indbudte, der får lov til at komme med. En af hans største triumfer derimod, det er på Fyn, hvor han er med til Kammermusikfestivalen på Hindgavl Slot. Og det er han både i 1957 og 1958. Og der oplever han virkelig stor succes. Der findes ikke noget som Hindgavl Festival nogen steder. Både omgivelserne og den høje kvalitet af koncerterne har langt oversteget mine forventninger. Publikum må være det mest udsøgte i Danmark. Der er ingen koncertsal. I stedet finder koncerterne sted i salongen. Det er meget afslappet, ligesom ved en privat koncert. Det kan være meget skræmmende for den optrædende. Under begge mine koncerter fik jeg stående ovation. Men jeg spiller alt for sjældent til at vise, hvad jeg virkelig kan. Men nu ved jeg, at jeg aldrig vil få problemer med at finde publikum i Danmark. Jeg tager tilbage til Dragør i september for at påbegynde forberedelserne til koncerten i oktober. Jeg må virkelig gøre mig umage, for der er så mange her, der allerede har spurgt efter billetter. De behandler mig som deres lige her, og det er et stort ansvar. Det går ham rigtig godt, sådan set. Han fortsætter sin studie hos Nadia Boulanger, og der er mange store navne internationalt, som spår ham en stor fremtid. Så det går ham rigtig godt, og han tror på fremtiden og er glad. I 1958, der debuterer han til med i Carnegie Hall i New York, og det er sådan en milepæl, hvor han tænker, nu slår jeg igennem. Men sådan bliver det ikke helt, fordi han oplever, at det stadigvæk er meget svært for sorte klassiske musikere at ligesom komme ind på de store koncertsale og få booket nok koncerter til, at han kan holde sin form. I 1958 bliver han tilbudt en fast stilling på Lincoln University, og den vælger han at tage lidt modvilligt. Og så tager han tilbage til USA, men han formår aldrig at få nok arrangementer til virkelig at kunne gøre en karriere inden som koncertpianist. Til gengæld så bliver han en meget skattet underviser, og så har han sit eget radioprogram, som hedder The Wonderful World of Music. Og det afspejler måske meget godt den tilgang, han har til tilværelsen, at selvom han ikke blev koncertpianist, så har han en enorm lyst til livet og en enorm livsglæde. Eugene Haines dør i 2007, 80 år gammel. Lige til det sidste formår han at formidle til omgivelserne sin store passion for musikken.